Velkommen til Fight Arena nummer 22 i aften. Vi skal i aften se 10 spændende kampe, 9 thai-boxing-kampe og 1 MMA-kamp i ringen her bag ved mig. Vi skal i aften også se flere danske thai-boxermestere, som skal ud og vise resten af verden, hvad de kan. Vi har nogle hårde modstandere fra Sverige, Letland og Litauen, der kommer og viser og byder vores danske kæmper op til fight. Det er en spændende aften med forhåbentlig masser af knald på kampene, som vil give et rigtig godt indtryk af, hvor dansk thai-boxing står. Jeg står her med Raouf Faiser, der skal kæmpe sin 4. kamp i Fight Arena. Raouf, du er ubesejret indtil videre. Hvad er dine forventninger til den her kamp? Jeg forventer en hård modstander. Han har også vundet alle sine 3 kampe, og det er også en 4. Ja. Ja. Så er der noget, du vil sige til folk, som de skal forvente sig af den her kamp? Eller? Jeg tror, det bliver en lige kamp. Det bliver en lige kamp? En hård kamp. En hård kamp. Jeg ser frem til det. Tak. Står med Daniel Heinze her på 25 fra Sorø mod Thai. Sorø, eller Daniel, du skal møde Raouf Faiser. Ja. Hvad er dine forventninger til aftens kamp? Jamen, jeg forventer en hård kamp. Vi er begge to ubesejret indtil videre, og det tror jeg kommer til at betyde lidt i sidste ende. Så. Ja. Hvad er dine forcer? Hvad vil du gøre særlig brug af i kampen? Jeg ved ikke. Boksning og nogle low kicks, tror jeg. Boksning og low kicks? Det er planen. Ja. Ser frem til en spændende kamp. Det synes jeg. Til aftens første kamp gør vi klar til at byde Daniel Heinze velkommen fra Sorø. Daniel Heinze er en ung mand fra Sorø med boksebaggrund. Han er hårdt slående, og han er ubesejret. Hans modstander er en af de lokale fightere, Raouf Faiser, som ligeledes er ubesejret og som ligeledes har en boksebaggrund. Raouf er en vældig populær fyr her blandt de lokale. Det er spændende at se, hvem af de to, der først får kørt deres boksning ind. Og som måske også mest får i stand til at få kørt thai-boxing. Der er jo stor forskel på almindelig boxing og så thai-boxing. I og med thai-boxing, der er også ben og knæ tilladt og clinch. Så for mig bliver den her kamps første spørgsmål, eller største spørgsmål, det er, hvem der får hele repertoiret for thai-boxing til at køre. Ikke kun sin boksning. Thai-boxing ledes kampene altid med lige at gå ringen af, af respekt for sporten og for modstanderne og for de forskellige klubber, som kæmperne kommer fra. Derfor bevæger kæmperne sig rundt. Og vi er ved at være klar til første omgang her i aftens første kamp. Raouf Faiser mod Daniel Heinze. Kampen kæmpes i minus 78 kilo. Går over 3 gange 2 minutter. Ja, Daniel Heinze i de sorte shorts og Raouf Faiser i de orange. Daniel Heinze får lagt et par gode low kick ind fra starten af. Og et godt knæ af Raouf. Gode hårde teknikker fra begge kæmper, der virkelig går til den fra starten af. Daniel Heinze satte sig en del på sin low kick og har ramt godt med den. Der kommer Raouf Faiser med et godt low kick og følger op med skarpe slag. Kæmperne er lidt afvigende.
Og en god kontra, en god lige højre kontra der. Og igen. God kombination for Raouf Faiza. Kombinerer flot med armene og følger op med et godt spar til kroppen. Der bliver Raouf fanget, eller der fanger Daniel Raoufs knæ. Og prøver at kaste ham til jorden. En teknik, der tillader i thai-boksen. Det er en godt knæ af Raouf Faiza. Det er som at Daniel Heinze gerne vil slå sig ind på clinchen. Der får han altså, bliver han ramt af et par knæ, når de gange han kommer ind. God flyvende lige højre der fra Raouf. En første omgang, en jævn første omgang, så jeg synes, Daniel Heinze ligger godt ud fra start af. En Raouf har kæmpet sig ind. Jeg vil sige, at jeg synes, at dommerne... Jeg holder i hvert fald den her første omgang til Raouf Faiza. Men en lige omgang. Og det netop er Raouf, der først får kombineret flest både med arme og ben. Daniel Heinze har trænet thai-boksning i 1,5 år. Det er hans 5. kamp, og som det blev sagt et par gange, så er han altså ubesejret. Raouf har også trænet cirka 1,5 til 2 år. Han er også ligeledes ubesejret. Og der er altså en af de to kæmper, der kommer til at miste deres status som ubesejret. Klar med anden omgang her. Og igen Daniel Heinze, han lægger ud med nogle gode low kick. Bruger sit frontspark og sin low kick. God kombination for Daniel Heinze. Lidt ærgerligt, at han ikke får ramt med hænderne. Godt low kick fra Daniel Heinze, som bliver halvt grebet af Raouf Faiza. En lidt særlig teknik fra Daniel Heinze, men det ligger sådan ned og fælder Raouf Faiza. Det er første gang, jeg har set det. I clinchen har Raouf været dominerende i clinchen indtil videre. Nu er det som om Daniel han får held til at komme ind og score nogle point med knæene. Og man har godt fat i ham der. Jæger Daniel Heinze med et knæ, men det rammer ikke helt. Daniel Heinze får lov til at kontre med et low kick. Spænding backflip der fra Raouf. Igen knæ. Gode knæ fra Raouf Faiza. Det er som om knæene er ved at sætte sig. Ja, der var et knæ, der lige var lidt for lavt med knæene. Raoufs hårde knæ til kroppen på Daniel Heinze. Som om de er ved at sætte sig. Det sidste her var der lige for lavt, og der får han så lige en pause. Ja. Denne omgang synes jeg var lidt sværere at se. At finde en vinder i begge kæmper har deres momenter. Daniel Heinze lagde igen godt ud og ramte nogle gode, hårde low kick. Raouf fik i de sidste halve minut tid arbejdet sig ind i kampen igen. Inden for boksning. Tredje og sidste omgang. Gode low kick, de bytter gode low kick. Godt frontspark af Daniel Heinze. Der får ramt Raouf Faiza på vej frem. Raouf, og spark til hovedet. Godt spark til hovedet, der sidder lige på kinden. Så ud som om Daniel Heinze er lidt rystet. Jeg blev fanget af det spark med paraden nede. Sværere var der ikke fart nok i det til at slå ham ned. Ellers en rigtig flot teknik af Raouf Faiza. Igen. Daniel Heinze har haft held med de frontspark, men det ser ud som om, at Raouf Faiza har læst dem nu. Men i hvert fald lige grebet et.
breaket. Lidt rodet clinch der. Daniel Heinze med lavt hoved. Ja. Igen bliver frontsparket grebet. Igen bliver det grebet. Den her gang bliver det fulgt op med et spark i skridtet. Det er vist ikke helt meningen, men det er hvad der sker, når klaveret spiller. Daniel Heinze får selvfølgelig den tid, han har brug for at komme sig over det. Kæmperne er klar igen. Og respekt for hinanden. De frontspark, de bliver grebet nu, og Daniel Heinze må endnu en gang til gulvet. Og der kommer det med en god lige højre Daniel Heinze efterfulgt af et venstre hook. Og det er Daniel Heinze, der går fremad i lang serie her for presset Raouf ud i hjørnet. Og bliver ved. Daniel Heinze fortsætter. Og kampen er slut. God afslutning af Daniel Heinze. Det er en tæt kamp, der er for meget svært at dømme her. Og det er den måde, de to unge herrer har forladt ringen på begge to. Men vinderen i aften blev i det røde hjørne. Og dommerne vinder et Raouf vinder. Han får altså lov til at beholde statusen som ubesejret efter en hård, men jævn kamp. Altså stor respekt til begge kæmpere, som gav sig helt ud. Jeg står med Stian The Bull Jensen. Stian, du skal kæmpe her til aften mod en rutineret svensker, Daniel Sandell. Hvad har du at sige om aftens kamp? Jamen, jeg har hørt, at han skulle være rimelig hård og gå meget fremad, så det gør jeg også selv, så jeg tror, det bliver en rigtig hård kamp, den der. Okay, så det bliver 2 fremad? Ja, det tror jeg. Fremadgående bokser er der med? Det er noget nyt at prøve at få noget ny erfaring. Ja. Er der noget, som vi særligt kan forvente af dig til aftens kamp? Jeg tror bare, jeg vil være aggressiv og gå frem, som jeg plejer at gøre. Ja, det ser vi frem til. Det glæder vi os til. I'm standing with Daniel Sandell from Sweden. You're fighting Stian Jensen tonight. What are your expectations for the fight? I think it's going to be a hard fight, and I want to do my best to win. Okay. Are there anything we can expect from you tonight? No, hard work. Hard work? Yeah, I'll do my best. You do your best. We look forward to seeing you. Yeah, thank you. Fra Sverige og Linköping i det blå hjørne, Daniel Sandell. Første kæmper her i aftens anden kamp. Vi bliver introduceret af svenskere fra Linköping, Daniel Sandell. Daniel Sandell har tidligere kæmpet her ved Fight Arena. Han er 33 år. Han skal møde en af de unge kommende kæmpere fra Mikenta. Her bliver præsenteret. Er nemlig en af de lokale. Stian Jensen. Stian er en aggressiv, en utrolig aggressiv kæmper, som ligger et højt tempo fra start af. Og som man sagde omkring sine forventninger til kampen, så var det bare at gå ind og sætte tryk på. Så det er også det, vi forventer os af ham her i aften. Spændende at se, hvad svenskeren kommer med, Daniel Sandell. Det er jo fra Sverige, at de altid er veluddannede, veltrænede svenskerne. Og teknisk stærke.
Så det bliver svært. Det bliver spændende at se den her kamp. Og kampen kæmpes også igen i thai-boxing. Første omgang. Stian lægger hårdt ud. Og godt højre sving der fra Stian. Og man må se, at han lever virkelig op til sit løfte, Stian. Der er tryk på fra Storm. Eksplosiv hårde træffer. Det ser ud som om Daniel Sandell lige skal finde sig til rette i det stormvejr, som Stian han bringer fra starten af. Kæmperne kæmper godt i clinchen. Ja, for begge to scoret med nogle knæ. Stian han prøver fornuftigt at sætte knæene på låret. Og igen går Stian ind i clinchen. Godt knæ. Godt direkte knæ fra Stian Jensen, der sidder i ribbenet af Daniel Sandell. Og igen, Stian får held til at ramme med de knæ. Det er som om hans hårde udlægstempo har måske forskrækket svenskeren lidt. Se, men nu ser det også ud som om, at det er hårdt. Stian har taget dampen lidt af kedlerne her i slutningen af første omgang. Ja, men en omgang som klar går til Stian Jensen. Han vinder den på det høje tempo, han lægger fra start, hvor han træffer Daniel Sandell dels med hårde slag, men også ramt ham med nogle spark. Daniel Sandell får kæmpet sig lidt ind i omgangen, eftersom at Stian Jensen sætter tempoet lidt nedad. Og spørgsmålet er, om det er muligheden for Daniel Sandell, at Stian Jensen måske har lagt lidt for hårdt ud. Jeg er klar til anden omgang. Anden ud af 3. Anden omgang. Igen et godt spark. Der rammer, man kan se sparkene begynder at gøre sin virkning. Spark og knæ. God lige højre fra Daniel Sandell, der træffer. Godt low kick. Daniel Sandell får held til at gribe Stians spark og sender til jorden nu. Det er som om, at han har fundet ud af, at han skal lidt op i gear, svenskeren. Det er han også kommet her fra anden omgang. Og han sætter sig på kampen. Og god boksekombination af svenskeren. Godt knæ. Ja, Sandell får ramt med nogle gode knæ. Ja, han får scoret godt, Daniel Sandell her i clinchen. Igen et godt knæ. Og igen. Ja, Stian han skal til at komme lidt tilbage. Ja, han bliver ramt af mange knæ. Inde i clinchen. Og det er sådan noget, som dommerne lægger mærke til. Ja, Stian ser også træt ud. Han ser også træt ud. Stian ser træt ud nu. Og som om Daniel Sandell har fundet ud af, hvordan at koden skal knækkes. Ind og arbejde med knæene i clinchen. Og her lykkes det for Daniel Sandell at smide Stian i gulvet. Anden omgang. Ja, en anden omgang, der er klar går til svenskeren.
Ret ser det ud, som om kampen den skal afgøres her i tredje omgang. Ja, som det ser ud, så bliver det som om, at det er svenskeren Daniel Sandell, der har overskud. Var klart dominerende her i anden omgang. Tredje omgang. Sandell får lagt Stian ned for farer hans ben. Det virker også som om, at Daniel Sandell har det fysiske overtag, også sådan rent styrkemæssigt. Han kan holde Stian på afstand og styre clinchen. Igen her. Ja, flot nedtagning af Daniel Sandell. Han er dominerende i clinchen nu. Publikum æbber på den lokale fighter, men jeg tror ikke det nok. Det virker som, Stian virker som om, at han brugte altid krudt i første omgang. Og den udnytter Daniel Sandell. Særligt i clinchen. Sandell ser også træt ud nu. Han står med åben mund. Jeg ved, om det stiger en chance. Og en god lige højre. Ja, slutter kampen. I min bog går den her kamp i hvert fald til blot hjørne af Daniel Sandell. Stian Jensen kommer godt ud i første omgang, aggressiv som han lovede. Men det er som om, at på et tidspunkt der slap gassen op. Får vi en officiel afgørelse. Vinder af denne aften af en kamp, en tøjkamp i en C-klasse, der blev kæmpet 172,5 kilo. Blev i det blå hjørne. Danske fortjent vinder Daniel Sandell. Nafir, du skal bokse i aften mod en svensker, Arjan Berani. Yes. Har du noget at sige til aftens kamp? Det bare glæder jeg. Det bliver en god kamp. God kamp. Hård god kamp. Ja. Det du forventer. Hvad er der noget, som vi skal, som publikum kan forvente os af dig i dag? Ved jo, du er en hårdslående ung mand. Ja, må se, da tiden viser måske knockout. Går du efter knockouten? Ja, det gør jeg. Du går efter knockouten. Ja. Standing with Arjan Berani. Yes. You're fighting Nafir Agatal, a local fighter tonight. Yes. What are your expectations for the fight? I expect a hard fight, a good fight from both fighters, and a audience-friendly fight. Audience-friendly fight. Yes. Oh, okay. Are there anything that we could expect from you? A good fight, good technique. Good technique. Hard punches. Hard punches. Okay. Yes. Look forward to see you in the ring. Thank you. En stor varm velkommen til i det blå hjørne, Arjan Berani. Aftens tredje kamp bliver endnu et dansk-svensk opgør. På vej i ringen har vi Arjan Berani, kommer fra Golden Leap i Göteborg. Han er kun 19 år, kæmper sin 5. kamp. Han skal i aftens kamp møde den lokale kæmper Nafir Agatal. Han møder i det røde hjørne, Rami Kenta. Nafir kæmper sin 8. kamp her i aften.
kæmper, der har udviklet sig utrolig meget her inden for det sidste års tid. Vi er klar her til første omgang i aftens tredje kamp af Fiakertal mod Arjan Barami. Kampen ledes denne gang af kampet Kim Glensø. Første omgang. To boksere, der starter et mere traditionel kampstil, eller thai-stil, end hvad vi har set fra i de tidligere kampe. Ej, utroligt flot lavet Arjan Barami. Og en god lige højre fra Nafi Agertal. Det ser ud som om Barami er rystet. Kommer rent ind på kæben med en lang lige højre Nafi Agertal. Flot low kick. God kombination fra Arjan Barami. Og igen får han ret med en højre hånd på kontraen. Denne gang et højre sving af Fiakertal. Det kæmper går afventende. Eksploderer. Flot low kick. Godt tip. Arjan Barami. Og igen kommer højren ind. Og igen med højren. Det ser ud som om det var et flot jab. Fiakertal, han får selvtillid her. Godt kid. Virkelig fået indstillet sigtekornet med den lige højre af Fiakertal. Og ramte Arjan Barami klokkerent 4-5 gange med den. Ret imponeret af svenskeren, han ikke har været mere påvirket af dem, end han ser ud til at være. Flot første omgang af de to kæmpere. Jeg synes, omgangen går klart til Nafi Agertal, der rammer med de klareste træffere. Særligt den højre, som er både får slået på som kontra, men også får slået direkte. God omgang af Nafi. Anden omgang. Arjan Barami bruger sit jab. Nafi scorer en masse med knæene ind på låret. Det kan godt se ud som om det ikke gør så meget, men det der med at blive ramt på lårene gentagne gange af spidse knæ. Flot kombination af Arjan Barami. Gode dybe stød. Nafi forsvarer igen, men får ikke ramt ham helt. Om begge kæmper har fået lidt mere respekt for hinanden her. Og jeg kan også se, at Arjan Barami han er medtaget efter at have stiftet bekendtskab med Nafias højre hånd. Så også der er et tydeligt præg af det. Så vil jeg alene til at kigge på Arjan Baramis øje. Og dommeren afblæser kampen netop på grund af skade.
til Ayal Barani. Han mener simpelthen, at kortet over Ayal Baranis venstre øje er for dybt til at fortsætte. Og dermed kan Nadia skrive endnu en sejr. Denne gang en TKO-sejr på sit TV. Flot kamp af de to kæmpere, som stod godt til hinanden og som viste flot teknik. Gode, skarpe stød og kombinationer. Vinderen er i denne aften. TKO. Jeg står her med Peder Tækker Jebsen. Ja. Som skal kæmpe en revanchekamp mod Henrik Affe. Ja. I mødtes for cirka et års tid siden. En kamp, som du vandt på knockout. Hvad er dine forventninger til aftens kamp? Jeg forventer, at det bliver en hård kamp, og jeg forventer ingen let kamp. Jeg forventer, at han har trænet sig hårdere end sidst, så det har jeg også. Det er du også. Så du føler dig velforberedt til aftens kamp? Ja. Er der noget, som vi skal se særligt fra dig i dag? Det må I vente og se. Det må vi vente og se. Du vil ikke fortælle, hvad du har i godtepose? Okay. Jeg står med Henrik Affe fra Butchers Lab. Du skal møde Peder, som vi lige har hilst på. Yes. En revanchekamp. Den havde jeres første kamp havde en lidt uheldig slutning, i hvert fald for dig. Er der noget, som der har været anderledes i aften? Jeg har fået stenabs siden sidste gang, men jeg har selvfølgelig trænet hårdt op til. Ja. Jeg havde lige en skadesperiode i foråret, men jeg har trænet rigtig hårdt op til. Jeg glæder mig rigtig meget til kampen her. Okay. Ja. Så er der noget, vi kan forvente særligt fra dig? Baggrund af den hårde træning? Jeg tror, vi får en rigtig, rigtig god kamp. Ja. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Jeg vil selvfølgelig ikke lysle op af tricksene. Nej. Så. Og nu skal vi til en kamp, som jeg personligt har set meget frem til her, efter at have set fightkartet. En revanchekamp mellem Henrik Affe og Peder Tækker Jebsen. De to mødtes en gang for et års tid siden, hvor Peder Tækker vandt på teknisk knockout med et knæ i maven på Henrik Affe. Henrik Affe stiller op for sin egen klub, Butchers Lab. Og han fortæller selv, at han har forberedt sig rigtig grundigt til den her kamp, så han skulle være klar til at bringe det. Han møder i det røde hjørne fra Mikkelsen, Peder Jebsen. I det røde hjørne kommer Henrik Affes modstander Peder Tækker Jebsen ind. Som sidst de to mødtes stoppede Henrik Affe. Peder Tækker Jebsen er noget så sjældent som en thai-bokser med grønlandsk baggrund. Så når han går i ringen, så repræsenterer han ikke kun en lokale klub, men repræsenterer også Grønland. Kampen bliver kæmpet under thai-regler. Sidste kamp blev kæmpet under K1-regler, og hvor der er en lille forskel på. Og Henrik Affe lægger også ud med den traditionelle Muay-dans. Og også en thailandsk træner i hjørnet. Døje, som i mange år har været med til at præge dansk thai-boksning. Kæmperne er ved at være parat. Første omgang ud af 5. Første omgang. Og de går lige til den, rører direkte ind i clinchen. Ja, det er svært for dem begge to at få overtaget.
Josefsen. Nu er som om Peder prøver at neutralisere Henrik Affe i clinchen. I stedet for at fokusere mere på at lave noget derinde, så tænker på at neutralisere. Godt kombination. Slutter af med et low kick. Spinning back kick fra Peder, der ikke helt sidder som det skal. God kombination af Henrik Affe. Lige sted efterfuld af knæ. Der er en jævn omgang. Et lille overtag til Peder Tække, blandt andet af at kunne kaste Henrik Affe ned i clinchen, men en jævn omgang. Gør klar til anden omgang ud af 5. Anden omgang. Peder Tækker lægger ud med et high kick til starten. En god lige højre. Den rammer, han har ramt. Henrik Affe har ramt. Nu som om Henrik Affe lige var ved at skulle lige finde fodfæste efter at blive ramt af den lige højre. Nu går de to kæmper i clinchen. Og her igen en lige højre. Direkte lige højre fra Peder Tække, der er tæt på at finde sit mål. Udefra her, hvor jeg sidder, det er som om, der er lige lidt mere snært og hårdhed bag Peder Tækkers teknikker, end der er bag Henrik Affes. Og igen et højt, så sigter han efter hovedet. Og de der enkle spark, han skal sætte dem op. Slå først og spark efter Peder. Når sparket bare bliver fyret af sådan uden noget foran sig, så bliver det for let at se. Og dermed får han sparket nogle store huller i luften. Hårdt low kick, der slutter omgang. En omgang, der klart går til Peder Tække. Kom, Henrik Affe blev lidt for passiv her. Jeg ved ikke, om han blev overrasket over at blive rystet, eller blev rystet af den lige højre. Vi er klar til tredje omgang her. Tredje omgang. Peder får ramt mig godt med nogle indvendige low kick til Henrik Affes højre ben, og igen. Jeg begynder at se det på Henrik Affes. Og igen er fuldstændig den samme teknik, som Peder har været på sidste gang. Og kampen er slut. Fuldstændig den samme teknik, som Peder har været på sidst de to mødtes. Virkelig flot knæ.
der sidder direkte i leverregionen. Også en lidt naturlig udvikling, som kampen den havde set, den skred frem. Det virker som om, at Peder han fik komme mere og mere ind i kampen. Henrik Arfe blev mere og mere tilbageholdende. Men der er kun én vinder, og det blev på knockout i tredje omgang. I det røde hjørne. Og vi kender Og godt at se, at Henrik Arfe han er op igen, og han er okay. Og han endnu en gang måtte han lægge sig fra et velplaceret knæ fra Peder Tækker. Jeg står her med Mikkel Guldbæk, dansk MMA's Grand Old Man. Mikkel, du skal kæmpe i aften. Hvad har du at sige til publikum omkring aftens kamp? Ikke så meget andet end, at jeg glæder mig, og det vil være et års tid siden. Jeg har haft en knæskade, så har lige været væk lidt. Men nu er jeg tilbage, og jeg er klar, så jeg glæder mig til at lave et brag en kamp. Ja. Er der noget, vi kan forvente særligt fra dig i aften? Nej, altså, ja, en hel masse, men jeg ved ikke hvad endnu. Det kommer helt an på, hvordan kampen ligesom bliver formet, og det kan man aldrig sige fra start af. Så det vil jeg ikke sige så meget om. Så der er ikke nogen særlig plan med at holde den stående, eller holde den på gulvet? Nej, jeg tager den der, hvor den fører mig hen. I'm standing with Andrei Kanishov, Mikkel Guldbæk's opponent for tonight's fight. Andrei, you fought Mikkel once before, a couple of years ago. What are your expectations on tonight's fight? I think we need to show everything we can. So let's talk more action. Okay, let's talk more action. Yes. What are your thoughts on tonight's fight, also based on your meeting 2 years ago? I think it will be a good fight. Okay. Inden vi skal i gang her med aftens 5. kamp, som er noget helt andet end det, vi har set, nemlig MMA, så vil jeg lige byde velkommen her til min side til Dave Ferguson, MMA. Dave har sin eget MMA-gym og judo- og jiu-jitsu-gym i Memphis, USA. Så han er en mand, der er en af, der ved, hvad han taler om, når vi skal til at snakke om MMA. Welcome, Dave. I'll just introduce you for the viewers. Tell them about your credentials, about your history in the sport of MMA. So, what do you think of this fight? Is there anything especially we should look forward? Yeah, well, first of all, it's my pleasure to be here, man. This is a great event. I mean, Brian Tellerick, the promoter, does an awesome job. Of course, I love Muay Thai and MMA. MMA is my specialty, so I'm very, very happy to be here to help call this fight. I've heard a lot about this guy here, Andres from Latvia, who Mikkel Guldbæk is fighting for the second time. Mikkel won the first time, is my understanding. So this is a rematch from 4 years ago. So I would imagine this guy has really brought his skills up a lot in preparation for Mikkel Guldbæk. Yeah, it is true. This is a rematch. Last time Mikkel and Andre fought, Mikkel choked him out with a rear naked choke, as well as I remember. Og nu ser vi velkommen til den lokale kæmper, Mikkel Guldbæk, som jo ikke er nogen hvem som helst. Mikkel har været i dansk kampsport i 20 år, har utallige bælter inden for thai-boxing, har været europamester, dansmester, nordisk mester. Har da sin egen walk-in 20 lavet af ingen mindre end Suspekt. Han er en ære, der er ved at være oppe i årene, men det er ikke til at se eller føles, når man træner med ham. Han har virket skarp her på det sidste i sine træninger, så jeg glæder mig utrolig meget til at se. Well, Dave, can you just, in a few words, just tell the viewers the difference between Muay Thai and MMA? Yeah, certainly. Well, just to keep it simple, I mean, obviously in
Muay Thai, there no groundwork at all. There are throws and takedowns, but the fighters have to get right back up. But in mixed martial arts and MMA here, they can fight on the ground at length as long as they need to, as long as they want to. They can submit their opponent. They can TKO their opponent. But they can also use all the tools standing up that you use in Muay Thai. You know, punches, kicks, knees, everything. So it's a full fight. Here we go. I know Megal told me earlier he really wants to start working on stand-up a lot more in this fight. He is very good on the ground, and he's been trying to get back to his roots a little bit with his stand-up. He really wants the knockout tonight, no doubt about it. He's been looking very sharp in the stand-up for the last. Yeah, and what impresses me most is his work ethic. I mean, look, he's in great shape, great physical condition. He's 37 years old. The guy seems to get better with time and age. Whoa! Great low kick. And he's so calm in the ring. That makes a huge difference with MMA. You got to be calm because there's so many things that can come at you, you know, with takedowns and everything. And also, Megal is a very experienced fighter. He brings almost 20 years of experience, either from stand-up fights, Muay Thai, kickboxing fight, and MMA fights. So his calm has definitely developed. Yeah, and I think he's very hungry. I talked to him earlier this week, and he is very hungry for this win. He's trained extremely hard. He said he's trained harder for this one. He's trained for any fight in a long time, and he looks very calm and relaxed, and that's a good sign. Yeah, you see he's seeing everything. His timing's good. And he's moving, avoiding getting hit. His opponent's got a waist lock now. Double underhooks waist lock. He has Megal Gulbek against the ropes. Yeah, Gulbek now fighting for the underhook. Yeah, but his opponent has it very nice and tight. But Gulbek's been here many times before. He looks calm. Yeah, exactly. Nice knees. Exactly. Nice and that's all the difference is the calmness, you know? Yeah. Again he works on the knees. Arbejder godt på knæ, eller godt på låret med de knæ. Megal keeping a good base. Yeah, you can see he's keeping the hand there on the leg, which makes it difficult for his opponent to get his hips in. See, his opponent wants to get his hips in nice and tight, and he wants to go for a body lock takedown. Obviously, he wants to get the takedown. I think those low kicks hurt him really bad earlier, and he doesn't want any more of that. And maybe Megal sees it since he's working on the thighs with the knees. Yep. He looks calm. He looks in control, even though the opponent has the better position. Yeah, now we're in an over-under, so Megal has actually got the underhook on one side, so this is a good even position, and Gulbek actually turns his opponent into the corner, so Megal has actually a good position here, a very good position here. Yes. Yeah, doing good, pushing the head away here. Nice knee. Yeah, he's working the knees very nicely. Very nice. Very authentic Muay Thai knee. Yeah, and that's not going to work against Gulbek. Now Megal on top. This is a bad position. A bad position for his opponent. Yeah, and remember, in mixed martial arts, it's 5-minute rounds, not 2 minutes. So he's got a long time to work here on the ground. And he's going to take his time. And Megal is very strong in submitting. Yes. Yeah, it's a huge arsenal of submissions. Yeah, he's got to keep himself down a little bit though. If he gets too high, his opponent can bring the legs up high and escape this mount position. So Megal's got to keep a good base here, not give him any space. Got to keep him nice and tight. He's working on the ground and pound. That's the position I was just talking about right there. We can bring his legs up, so Megal's got to stay calm, stay tight, and continue the onslaught with the punches. Punches from Megal Gulbek, yeah. And Megal's got plenty of time here, plenty of time to work. He looks like he's going for the armbar, right? Yeah, possibly set up the armbar, but he'd be smart just to punch here, just punch until the end of the round. When it gets towards the end of the round, then go for the submission. Just in case he misses the submission, just in case he's not in a bad position on the bottom. So he'd be well served just to punch here, hold position, wear his opponent down, then go for the submission at the end of the round. That's the good strategy there for MMA. It is. Yeah, good strong position. Yeah. Good strong position here. Very impressive. Now he's tying up the arm for the key lock. This is a shoulder lock here. His opponent's not doing a very good job of defending. Megal could finish him right here. Yeah. This is a tight shoulder lock. Now Gulbek traps the other arm. This is bad for his opponent. Yeah, big punches. Very nice. Yeah, his opponent tries to punch back from the bottom. That's not going to work very well.
Yeah, but he's from Latvia. The guys from the east there, they're very tough, man. They're going to take a lot of punishment. So tough. Yes. They are so tough. Yeah, there he goes for the armbar. Yeah, nice. He has to stretch it. He has to stretch it. Yeah. Oh, and there's a That's slam. okay. That's okay. It's tight. But Mikkel still... Hey! Og Mikkel Guldbæk slutter kampen med en armbar. Armbar submission. Beautiful, beautiful job. Mikkel Guldbæk stuck with it the entire time. Excellent fight. Excellent job. Total control from start to finish by Mikkel Guldbæk. Complete control and everything. Yeah. I det røde hjørne. Vi står med Dansk Thai-boxing svar på flotfyr.dk. Sein, hvad har du at sige til aftens kamp? Jamen, jeg har ikke så meget at sige andet, end jeg håber, det bliver en flot teknisk kamp. Flot teknisk kamp, ja. Så. Teknik, er det det, der kendetegner dig som fighter, eller er der noget andet, vi skal holde øje med? Det bliver nok mest teknikken og de hårde powerslag der. Og de hårde slag? Ja. Går du efter en knockout? Ikke som udgangspunkt, men hvis den kommer, så tager jeg den. Så tager den. Ja. Held og lykke. Jo, tak. Står jeg med Kasper Overgaard, som skal møde Sein Van. Kasper, hvad for nogle, kan du fortælle om lidt af de tanker, du gør dig med aftens kamp? Nej, ikke rigtigt. Jeg har aldrig holdt en gameplan hjemmefra, så det regner jeg med at følge. Så I har lagt en ja. gameplan op. Kan du løfte sådan lidt af sløret for hvad Nej, det er? det skulle helst være en overraskelse dertil. Men, kan du fortælle lidt om os, lidt om dig selv som fighter? Hvad kan publikum forvente af os? At det bliver en med fuld gas på. Det bliver med fuld gas. Ja. Så der bliver tempo på fra starten her? Det skal der være. Okay. Rigtig meget held og lykke med aftens kamp. Kasper Overgaard fra Fight Pit i Herning, som møder Vikentas lokale fighter Sein Van. Kasper er 23 år. Det er hans 12. fight i aften. I det røde hjørne. Og en kommer lokale kæmper Sein Van. Begge to forholdsvis høje af 67 kilo kæmpere. Kasper Topperold har fordelen af en lidt længere rækkevidde. Kasper Overgaard er det selvfølgelig. Kasper Topperold er en anden fighter, en anden lokal eller en anden dansk fighter. I aften er det Kasper Overgaard fra Herning, vi skal se. Fight Pit i Herning. Første omgang ud af 3. Så Sein Van i de røde hjørne, røde handsker og orange bukser. Kasper Overgaard i det sorte. Går ind med sit bagerste ben, fjerner det bagerste ben, eller støtteben hos Kasper Overgaard. God lige højre til krop, og et flot overkort. Der er Kasper Overgaard i problemer nu. Han er ramt. Utrolig flot slået uppercut, fuldt op med et hårdt knæ fra Sein Van. Og igen. Sein Van arbejder dybt til.
Og igen for Sanavan, tager med sit low kick. Hårdt spark, Sanavan. Flot undvigelse der fra Kasper Overgaard. Formår at komme væk fra hjørnet. God lige højre. Ja, Sanavan har tydeligt vist, hvor dygtig teknisk han er. For kombineret godt og få brugt mange forskellige teknikker. Kasper Overgaard skal lige sætte sin lidt længere rækkevidde ind. Og så skal han ud. Her er det en lige højre til Tælling, der sender Kasper Overgaard til Tælling, men det sker lige når klokken ringer. Så har han undgået, men han bliver ramt af den lige højre. Nej, nok at der helt klart går til Sanavan. Styrer med god teknik, skarpe, hårde kombinationer, og Kasper Overgaard ryster i problemer flere gange. At han bare skal fortsætte. Anden omgang ud af 3. Igen de der. Og det er spark, selvom utrolig hårdt sparket, Sanavan. Selvom det sidder på handsken af Kasper Toppegård, eller Kasper Overgaard. Og igen lige højre. Sejren fortsætter. Igen lykkes det med Sejren at komme ind med den højre ind over Kasper Overgaards venstre. Skarpt slået kontra. Kasper Overgaard skal finde på en anden start, og starte med de lukke. Det ser ud som om, at Sanavan har fået læst ham. Og hver gang han går ind og sparker det højre low kick direkte, så bliver han ramt af Sejrens kontra højre. Godt low kick fra Sejren. Som om det er Kasper, der får lov at komme lidt mere ind i kampen. Han scorer der også meget der igen. Skarp boksekombination fra Sanavan. Og en lige højre igen. Det er den omgang, hvor Sejren han sætter tempoet lidt ned, men en omgang, hvor han klart rammer flest og rammer rent. Slår nogle utrolig flotte kombinationer. Særligt af hans kontra, hans højre kontra på bagefter Kasper Overgaards højre low kick. Har den været utroligt skarp, har han været inde og ramme Kasper rigtig mange gange. Som om han lige får sendt det low kick, for lige viser han det sendt afsted, så Sejren kommer og får trukket benet væk, så der undgår at ramme, eller kun lige snitter med de forreste af tæerne. Det gør ikke rigtig nogen skade, de teknikker, Kasper Overgaard han får sendt afsted.
Og så er han meget mere skarp. Igen rammer han bare med foden. Hvad var det? Rømmerøndene ramte skinnebinder igen. For han lov at komme ind og ramme. Kasper Overgaard, træneren, vil have ham til at slå 1-2. Åbne op med en venstre-højre kombination først. Sanavan er lidt mere afvendende og videre om det er taktikken her til tredje omgang, eller om han også er ved at gå lidt ned i tempo, efter at kæmpe 2 utrolig flotte omgange. Og et forsøg fra et Superman-koncept. Lige højere sender Kasper Tollerup. Der fandt den sit mål igen. Den har været væk helt her. Første del af tredje omgang. Og der fandt den. Og der sætter den Kasper Overgaard på numsen. Kasper er klar til at fortsætte. Det lyder en tegn, kan gå ind og afgøre det. I den højre hånd har ramt sit mål gennem hele kampen. Og en klar sejr til Sanavan her. Ingen tvivl om det. Der er en flot gang teknisk boksning fra Sanavan. Oliver Simonsen fra Mikenta. Du skal kæmpe her. Ja. De første Fight Arena-stævner. Nej, anden. Det er det andet Fight Arena er. Er der nogle tanker, som du har lyst til at dele? Bare lyst til at lave en god kamp, så publikum kommer op og stede, og Muay Thai bliver endnu mere udbredt i Danmark. Hvordan laver du en god kamp? Gode teknikker med så god clinch, knæ til kroppen. Ja. Bare køre igennem. Bare køre igennem? Ja. Arbejde hårdt? Ja. Ja. Du har forberedt dig godt til den her kamp? Jeg har været i Thailand og trænet i en måned, og trænet 2,5 måneder herhjemme, så det er bare op at give den gas. Jeg er spændt og tændt, så det bliver godt. Du føler dig klar? Jeg føler mig helt klar. Jeg er også sikker på, at min modstander gør, men sådan er det jo. Sådan er det, ja. Vi skal have rigtig meget held og lykke med aftens kamp, Oliver. Standing here with Yusuf Ramadan from Sweden. You're fighting Oliver Simonsen. Yes. What can you tell us about yourself as a fighter? Well, good techniques, fighting smart. I have speed. Okay. I think before I fight. Okay. So the speed, is that an advantage for you in the fight tonight? I think it is. You think it is? Yes. What can we expect to see you, aside from the speed? Are there anything that a good clean fight? A good clean fight. Yeah. Yes. Thank you. Wish you good luck on tonight's fight. Fra Sverige skal vi se Yusuf Ramadan fra Golden Leaf i Malmø. Kæmper sin 5. kamp. Og fra Danmark skal vi det røde ærne se Oliver Simonsen. Og man kan høre, har en stor opbakning fra publikum med. En C-klassekamp, der er berammet til 3 gange 2 minutter. En varm velkomst fra deres publikum til Yusuf Ramadan. Og Yusuf Ramadan i det blå hjørne. Spændende kamp, hvor svenskeren kommer til at have rækkeviddefordelen.
kan lide fighten. Som jeg sagde tidligere, så kommer han til at give nogle centimeter væk. Så han skal ind under svenskerens lange arme og lange ben. Og så arbejde på kombinationer derfra. Og se om det lykkes for Oliver. Første omgang. Det er en god kombination. Først et 2 slag, og så et højre spark til siden på svenskeren. Og igen, godt solidt arbejde med kombinationer der for Oliver Simonsen. Svenskeren er lidt mere afvendende, det ser ud som om han går og ser Oliver lidt an. Så lykkes det igen Oliver for presset for ret godt med en 1-2 kombination. To kæmper, der står godt til hinanden. Svenskeren den lidt mere afventende type. Oliver vil gerne ind og arbejde i kombinationer. Så er han bevægelig på fødderne. Og gode kombinationer. Svenskeren arbejder på at lave. Der rammer han igen Oliver Simonsen. Den lige højere. Så ud som om Oliver, han er lidt presset. Væk fra ringen, Oliver, ja. Svenskeren får lov. Flot omgang af de to bencher, af de to kæmper. Så helt klart, at Oliver Simonsen lægger bedst ud. Og så her til sidst, i det sidste halve minuts tid, for Yusuf Ramadan virkelig åbnet op og forstyrrer og ser ud til virkelig at have Oliver Simonsen i problemer. Særligt i det sidste halve minut, hvor han rammer rent med flere træffere. Anden omgang. Jeg synes, det er et helt andet blik i Yusuf Ramadans øjne, der er nu. Det er som om, at han virkelig er blevet tændt efter afslutningen på første omgang. God kombination fra Oliver Simonsen. Yusuf Ramadan svarer direkte ikke. Og spark til hovedet der. Og igen et spark lige til hovedet. Galt, der bliver givet og taget den her kamp. 2 gange rammer Yusuf Ramadan Oliver Simonsen direkte i hovedet.
2 gange for ramt Oliver Simonsen. Klokkerent i ansigtet med høje spark. Oliver får kæmpet sig lidt tilbage igennem klitsen her i sidste del af omgangen, men han taber stadig den her omgang. Nemlig først nu på trods af modstanderens slagrække. Og det er et godt arbejde af Oliver Simonsen. For os holdt Yusuf væk, da han kommer ind. Forsvaret igen. 2 kæmper, der giver alt, hvad de har i sig. Og igen scorer Oliver med knæ i knæsen. Yusuf han slår, men han kommer ikke rigtig igennem med slagene. De sidste 10 sekunder er måske de 10 sekunder, der afgør kampen. En utrolig tæt kamp. Nu kommer ind med klæder, der kommer Oliver ind. En utrolig flot og lige kæmpet kamp af de 2 kæmpere. Stod rigtig godt til hinanden. En kamp, der er rigtig svær at bedømme. Jeg har Oliver Simonsen som vinder af 3. omgang her, men om det er nok til at vinde kampen, det er jeg ikke helt sikker på. Jeg synes, han rammer med de fleste rene træffer i 3. omgang. Vinder af denne aften 7. kamp. En trækkamp i minus 61 kilo. C-klassen, der gik over 3 gange 2 minutter. Blev med dommerstemmerne 2-1. Og vi skal have en split decision. I det blå hjørne. Split decision, sådan er det altid ærgerligt at tage med split. Sejren kan sagtens forsvares med en utrolig flot kamp af begge kæmper. For mig ser der ingen af de 2 herrer, der forlader den kamp som taber. Godt kæmpet af de 2 herrer. Farzan, du er lige vendt hjem efter et veloverstået VM. Har du ikke lyst til lige at fortælle os lidt omkring, hvordan det gik? Jeg synes, det gik meget godt. Ja. Jeg havde 2 hårde kampe. Vandt begge 2. Desværre blev skadet i min anden kamp, som var kvartfinalen. Og så måtte jeg trække mig og kunne ikke fortsætte til semifinalen. Så fik jeg en bronzemedalje til VM. Fik en bronzemedalje til VM, ja. Og det er et hårdt velbesat VM, der blev afholdt i St. Petersborg. Det er helt sikkert. Ja. Den skade, som du fortæller om, hvordan er den helt overstået? Den er der stadig lidt. Den er der stadig lidt? Den er der, men det gør ikke nogen forskel. Det gør ikke nogen forskel, nej. Fordi hvad kan du fortælle publikum om dig selv som fighter? Hvad skal de holde særligt øje med? Nok min spark, men generelt bare mine eksplosive hårde kombinationer. Eksplosive hårde kombinationer. Er det det, som du tænker, der vil afgøre for kampen i aften til din fordel? Ja. Uanset hvad, så bliver det en fed kamp, jeg ved, at min modstander også er hård, så det bliver en hård kamp. Ser jeg muligheden, så tager jeg den. Så. Jamen, jeg vil ønske dig rigtig meget held og lykke med aftens kamp. Tak for det. I'm standing with the Latvian fighter Alexei Povolans. Alexei, what can you tell us about yourself as a fighter? Это для меня новый вид спорта. Это будет первый мой бой по тайскому боксу. Постараюсь показать красивый бой. Okay. What are your expectations for tonight's fight?
Ну, постараюсь показать все, что могу. Надеюсь, конечно, на победу, но лучше. Velkommen til i det blå hjørne, Alexej Pavlovans. I kampen, eller i aftens 8. kamp, skal vi i det blå hjørne se Alexej Pavlovans fra Letland. Han skal møde den lokale kæmper fra St. Khalid. Og som vinder altså Jan Bøjsen lidt at blive præsenteret, så fra St. Khalid ikke har nogen nervøs som helst, som jeg sagde. Han er lige kommet hjem fra et flot kæmpet VM i St. Petersborg, hvor han i B-rækken vandt sine 2 første kampe og var klar til semifinalen, men desværre gjorde en skade i hans ben, at han måtte trække sig på kampen i semifinalen. Han har vundet European Cup i 2012. Han er dansk mester i år 2012. Han er 23 år, og han kæmper i aften sin 15. kamp. Og det, som kendetegner Fasan, er hans hurtighed. Fasan er utrolig hurtig, særligt på benene. Uden at love alt for meget, så er det en af de her kampe, som jeg godt tør satse mine penge på en knockout på. Klar til første omgang. Kampen går i 3 gange 2 minutter. Her ved Fight Arena i Musikteater i Albertslund. Vi går til stålet lige fra starten af. Der er ingen tvivl om, at Alexej Pavlovans, han bringer noget råstyrke med ind i ringen her. Nogle gange lykkes det at få taget ham ned. Contact kick der, Alexej Pavlovans. Der er nogle nedtagninger, der minder mere om brydning end thai-boksning. Men indtil videre får han lov til det. Et godt low kick fra Fasan, der tager balancen på Alexej Pavlovans. Og et godt knæ fra Fasan. Og et godt hårdt low kick. Og igen. Fanger fra St. Khalid, Alexej Pavlovans ind på vej ind med sit logo. Og igen, troligt. Lige at tandbeskytteren, de må tilbage i munden på Alexej Pavlovans. Man ved aldrig, hvad man står ved mod med de her østeuropæiske kæmper. Udover man ved, at de altid bringer hjertet med sig. Uortodox stil, men for også sat nogle gode tunge low-kick ind, den unge litauer. En ren højre sving til kæben på Alexej Pavlovans, og sender ham vaklende til tælling. Han er klar igen. Det ser ud som om, at St. Khalid den grad har fået at komme sig over, at komme sig over den start, som Alexej Pavlovans kom med. Og han med sin fysik fik trumlet sig til nogle nedtagninger. Den er omgang i Fasans favør her.
omgang. Dommeren er inde og lige at henstille til Alexo Povolans, at han ikke bruger brydergreb til at få Christian Benkaleb smidt i gulvet. Det er ikke tilladt at bruge hoften til at få sin modstander ned. Han har overtaget her, men han skal passe på, fordi Litauen han får slået nogle bomber på kontraen. Han virker træt nu lidt, Litauen. Han virker træt nu. Altså han rammer. Ja, for så han skal holde sit tempo og ikke lade det blive trukket ned, selvom han står over for en såret modstander. Han tager en tempo, og han er færdig. Håndklædet bliver smidt af ringen fra Alexo Povolans. Han kunne ikke klare mere, han er blevet ramt hårdt. Jeg tvivler på, at det var en enkelt træffer. Jeg så den i hvert fald ikke. Spørgsmålet ikke, om det ikke bare var slidet. Og de gentagende træffer, særligt på hans ben og til hans krop, som han ramte med. Vinderen af aftenens 8. kamp, denne trækamp i minus 71 kilo, den gik så ikke i 3x2 berettede minutter. Vinderen, fordi modstanderen opgiver, blev i det røde hjørne. Og altså på TK sejr til Christian Benkaleb over Alexo Povolans fra Litauen. Jeg står her med Mikkel Lund, som jo er en rutineret herre efterhånden på trods af sin unge alder. Mikkel, du har optrådt ved Fight Arena og ved store stævner rundt omkring i verden i rigtig lang tid. Kan du ikke lige fortælle publikum lidt omkring dig selv som en fighter, og hvad de kan forvente af aftens kamp fra dig? Altså, de kan forvente en hård kamp. Jeg har trænet i 3 måneder seriøs træning for at være klar, og de kan forvente, at jeg kommer at være klar fra start og gå ind og styre fra start. Og gå ind og styre kampen hele vejen igennem. Er der noget særligt, du vil gå ind og styre med, som du tænker, du... Nej, jeg vil gå ind og dominere med mine egne teknikker og bare køre mit eget game. Ja. Hvad, har du en forudsigelse? Tør du forudsige noget om kampens resultat til seerne? Jeg kan forudsige, at jeg vil gå ind og gøre mit yderste for at vinde. Så er det yderste for at I'm standing here with Mathias Jonsson from Sweden, fighting Mikkel Lund. Matthias, can you tell us a little bit about yourself as a fighter? I'm a happy fighter. I fight with my heart. Fight with your heart. So is that a strong fighter, or is that? I'm a strong fighter. Yeah, I like to push forward. Like to push forward, set the pace. Yes. Okay. What are your own expectations for tonight's fight? That it's gonna be a good fucking fight. Yeah. Hvor vi igen skal have et dansk-svensk opgør. For Sverige, i det blå ringhjørne, skal vi have 17-årige Mathias Jonsson, som i dag kæmper sin 13. kamp. Hans modstander er en, som altid vækker glæde. I hvert fald hos mig og også størstedelen af publikum. Det er nemlig ingen ringer end Mikkel Lund. Mikkel, der efterhånden er blevet 22 år. Skal ind og kæmpe sin til at kæmpe sin første kamp her
her i efteråret. Mathias Jonsson tog kampen ved få dages varsel, da Mikkels oprindelige modstander meldte fra. Så forhåbentlig får vi at se to kæmpere i topform. Vi i hvert fald med Mikkel Lund. Han er altid veltrænet, altid i topform. Han skuffer aldrig indstillingsmæssigt eller kvalitet. I gang med har han lidt svært med at få sit game ført ind. Og lad os se, hvor langt han er nået i forhold til det. Der er blevet Benjamin Duxin, giver de sidste retningslinjer her inden kampen starter. Klar til første omgang ud af 5. Mikkel Lund i røde handsker og guldshorts, hvis man skulle være i tvivl, selv med navnet på. Og Mathias Jonsson i det sorte. Ja, det her rammer Mathias Jonsson med en god højre allerede fra starten af. Gode, skarpe kombinationer fra Mathias Jonsson, men Mikkel tager den ind i klinchen. Kontra fra Mikkel. God kombination fra Mikkel Lund der. Godt low kick fra Mathias Jonsson. Men igen forskellen på low kicks, det er, at Mikkel Lund han sætter dem op med hænderne først. Roligt flot lavet af Mikkel Lund. Griber benet og vender sig rundt og fejrer med det modsatte hæl. Og han fortsætter direkte med endnu et tungt low kick. Igen Mikkel, han rammer altså med mange low kick. Og igen slutter Mikkel af med et low kick. En omgang, der går til Mikkel, synes jeg. Med utrolig mange hårde low kick. Anden omgang. Og igen får Mikkel grebet benet og får faret med det samme. Utrolig flot. Teknisk dygtig af Mikkel. Der bliver sagt fra Mikkel Lunds ringhjørne, at han skal have armene op. Svenskerne har nogle eksplosive hænder, gode lige stød. Og igen, han bliver ramt af de her 1-2 kombinationer, Mikkel Lund. Samtidig virker det også som om, at svenskerne han begynder at passe noget på sit venstre ben. Mikkel Lunds low kick er begyndt at gøre. Gode knæ fra Mikkel.
Jeg kan virkelig se, nu begynder low-kickene at gøre ondt. Men igen, Mikkel ser også. Mikkel er blevet ramt af de lige stød. Det begynder han også at vise tegn på. Men Mikkel skal fortsætte med de low-kick. Og så skal han holde sine hænder op. Undgå at blive ramt igen, rammer den svenskerens lige højre. Mikkel scorer i clinch. Som kan blive utroligt flot slået af svensker. Særligt hans 1-2 kombinationer er rigtig, rigtig gode. Jeg synes Mikkel får scoret nok i clinchen og får scoret nok på sin low kick. Jeg kunne sige, at det er en omgang, der også var hans vej. Tredje omgang ud af 5. Tredje omgang. Han ser det ud som om svenskeren han kommer først med de lange lige stød der. Flot lige højre fra Mikkel Lund. Lad den bare endelig komme i clinchen, det sætter der ingen som om, at Mikkel han scorer. Igen en god lige højre. Men bortset fra blod fra næsen virker Mikkel Lund upåvirket, når han bliver ramt af de højre hænder. Men han skal passe på. Kommer langt, ja. Så skal han prøve at se, om han kan få nogle af de højere low-kick ind igen. Svenskeren har vist, ja sådan der, svenskeren har vist, at hans ben er medtaget. Ej, godt knæ. Og godt, nu skal Mikkel passe på hovedet, godt. Svenskeren fik et knæ ind til Mikkels hoved i clinchen. Han skal passe på med, at hans hoved ikke bliver trukket derned. Og han er også kortet. Han er blevet ramt i panden, Mikkel Lund. Og igen gør han det. Det er utrolig godt arbejde i clinchen af svenskeren. Svenskeren har lykkes nogle gange i clinchen og få presset Mikkel Lund ned, så han kan aflevere knæ op til hovedet. Det er altså det, der har kortet Mikkel øverst i panden. Klar til fjerde omgang her. Fjerde omgang er hvad der er ved at være en rigtig lige kamp. Fjerde omgang. Mikkel scorer godt i clinchen. Han scorer Mikkel i clinchen. Men svenskeren prøver med de høje knæer. Og jeg kan se, at han går virkelig efter dem. Han går virkelig efter dem, og hans ringerne, de råber også på, at han skal fyre det knæ ind til hovedet, når han har Mikkels hoved dernede. Det skal Mikkel altså passe på, at han ikke får presset sit hoved. Der var low-kicket igen fra Mikkel.
bliver kæmpet hårdt, og produktionen har igen lykkes det svenskerne at få Mikkel Lunds hoved ned. Utrolig. Til en rigtig god kamp, det her mellem Mathias Jonsson, det blå hjørne fra Sverige, og Mikkel Lund her fra Mikenta i Albertslund, Danmark. Femte og sidste omgang, det er nu kampen afgøres i min bog i hvert fald. Utrolig flot kamp af de to herrer. Femte omgang. Og Mikkel Lund går ned. Et højre hug, og han er væk. Svenskerne afslutter den med et utroligt flot højre hug. Slået i kontrat i en vild kombination. Utroligt flot slået. Han har vist, at han slår hårdt igennem hele kampen, Mathias Jonsson. Utroligt flot slået af ham. Vinder på knockout i femte omgang. Fra Tullinge Muay Thai i Stockholm, Mathias Jonsson. Men igen en kamp. Utrolig kamp. Der er bølge frem og tilbage. Jeg synes, Mikkel Lund starter rigtig godt. Svenskeren får svært ved at gå op og trappe. Jeg står her med en af de mest lysende, eller med en af de mest funklende stjerner på den danske thai-boksning himmel, Niklas Sager Larsen, også kaldet The Destroyer. Niklas, som altid ser jeg jo virkelig meget frem til at se dig i aften. Kan du ikke fortælle lidt omkring, hvad vi kan forvente af dig? Jamen, jeg giver den gas. Det er, hvad jeg kan forvente. Jeg fyrer den af. Jeg prøver at lave nogle gode teknikker, og så ser vi, hvad udfaldet bliver. Ja. Kender du noget til din modstander, Alexander Skriver fra Litauen? Jeg kender ikke noget til ham, men han må være dygtig. Han må være dygtig? Ja. Så hvordan har din forberedelse været til den her kamp? Har du gjort noget særligt, eller? Jeg giver den bare gas, som jeg plejer. Træner hårdt. Fokuseret. Det er det, jeg koncentrerer mig. Så. Hvis du kan forudsige noget om aftens kamp, så du så gør det for os? Det bliver en fucking spændende kamp. Det gør det. Jeg giver mit i hvert fald, og jeg er sikker på, at han også vil give sit, så vi gør vores bedste. Jeg vil se frem til at se dig. Fedt. Og held og lykke her. I er sikkert. I'm standing here with Alexander Skriver. Yeah. You're fighting Niklas Larsen tonight. What can you tell the audience about yourself as a fighter? Well, I very much training last month, and I try to do all what I can do. What are your strong sides in the ring? I think I'm strong now. You come strong? Yeah. Yeah. I can do this. Do you know anything about your opponent? I watching in YouTube his movie, he fighting. Her i aftens sidste kamp er en kamp, som jeg har set utrolig meget frem til. Ikke så meget på grund af den herre, der er i ringen nu, der er på vej i ringen nu. Alexander Skriver fra Litauen. Men mere til den herre, som vi skal se på vej i ringen lige om lidt. Niklas Sager Larsen. Hans største drøm er at kunne leve af den her, og han er på vej til det. Niklas er i mine øjne en komplet fighter. Slår hårdt, sparker hårdt, har tempo, har bevægelse. Han bevæger sig utrolig godt i en ring. Jeg snakkede med ham kort før den her kamp, hvor han sagde, at et af hans mål med
Han er mest kendt for en utrolig aggressiv stil. Og igen med de her litauere. Mange af dem kommer som ubeskrevne blade og ukendte for den almene dansker i hvert fald. Også os, som er lidt inde i thaiboksmiljøet, kender ikke så meget til dem. Men de kommer med utrolig hård stil. Niklas Larsen, kan jeg sige, mine damer og herrer. Han er en nydelse. Jeg håber, at han får mulighed for at vise det her. Ingen tvivl om, at Alexander Strava kommer med en boksebaggrund. Står traditionel boksestilling. Han bliver alligevel ramt af en lige højre der direkte. Først sat op med en dyb venstre Niklas Larsen. En af de ting, der kendetegner Niklas, det er hans glæde ved at gå i ringen. Han smiler, han nyder det. Det er det, han elsker det her. Som jeg sagde tidligere, så er hans største drøm at kunne føre det her med sig. Og bliver du ramt af en dyb lige højre der. Jeg siger bare til Alexander Strava, han kan komme med den igen. Niklas, han... Niklas får scoret godt med nogle tunge knæ her til kroppen i clinchen. Og får til sidst med sin modstander ned. Det ser ud som for Alexander Strava, at nogle af de knæ, han må tage i clinchen, de gjorde sin virke. De virkede. Ja, det er rigtigt, Niklas. Han virker lidt mere i. Lidt mere tilbageholdende, end hvad han plejer at gøre. Han skal passe på, fordi modstanderen viser, at han kan slå. Han rammer Niklas med nogle af sine lange lige stød. Første omgang er i bogen. Ingen tvivl om, at i mine øjne, at det er en omgang, der går til Niklas. Mest altid teknikker rammer hårdest for de to kæmpere. Anden omgang. Работай, Саша, сам! Брось! Еще, бей! Бей первый! О! Пошел, зарубай его, зарубай! Еще, Саня, не тяни! Og Niklas holder sig væk, og igen gør han rammer med lågkigget. Bevægelse fra Niklas. God bevægelse. Hold sig på distancen. Og igen. Litaueren går meget efter den dybe højre til ribbenene på Niklas. Niklas får ramt godt med nogle lågkick. Саша, бей! Бей с левой, с правой! Вот! Ручкой в разворот еще! Ручкой в разворот! Вот, еще бей! Og flot teknik i clinchen af Niklas Larsen. Får givet et knæ og får rækket op og tager ham lidt rundt. Som om, at Niklas' lowkick er begyndt at have en effekt. Han er lidt mere nede på flade fødder, Litaueren nu. Og Niklas får prøvet nogle ting af her. Попробуй двигайся. Под левую ручку заходи. Вот еще, давай. Вот еще, Саша. Еще концовочку. Корпус, не сгибайся. Не сгибайся, подогни.
med knæ. Får også mere sin boksning ind i denne omgang, end hvad var tilfældet i første omgang. Det er som om, at noget af farten er taget af Andrej Skrejvers slag. Jeg ved, om det ikke er low-kickene, der begynder at sætte ind nu. Tredje omgang. Работай, Саша! Гол будет! О, попал! Попал! Красавчик! Не сгибайся! Не сгибайся! Раскидывай! Не кидайся на него! Og igen god bevægelse fra Niklas Larsen. Вот, теперь с рук, с левой и правой! Не давай подходить! Andreas Heiber er en hård kæld. Sådan er han. Han bliver kamp. Ned til hovedet og afgør det. Og Niklas Larsen fortsætter sin vej mod toppen af ikke bare dansk, men også internationalt udtag.